Hej, mit navn er Jimmy Stuberup, og dette er mit argument til, hvorfor du skal spise masser af svinekød. Svinekød er en god kilde til visse næringsstoffer og høj kvalitet protein. Det er et godt supplement til en sund kost. Her er nogle potentielle sundhedsfordele ved svinekød. Muskelsvedligeholdelse. Da højkvalitetsproteiner i svinekød er komplette aminosyrer og dermed perfekte byggesten til at skabe nye muskler indtagelse af højkvalitetsprotein som det, der findes i svinekød, som en del af en sund livsstil, der inkluderer træning. Det kan også hjælpe med at vedligeholde det sunde muskelvæv, du allerede har. Øget muskelpræstation, svinekød indeholder aminosyren beta-alanin, som hjælper din krop med at danne en forbindelse kaldet karnosin. Karnosin er vigtig for muskelfunktion. Forbedret træningspræstation. Svinekød er en god kilde til tiamin, som hjælper din krop med at omdanne mad til energi. Dette kan hjælpe dig med at opretholde dine energiniveauer under træning. Sund hjernefunktion. Svinekød er en god kilde til vitamin B12, som er essentielt for sund hjernefunktion. Det hjælper med at vedligeholde myelinskeden, der omgiver og beskytter nervefibre. Sund syn. Svinekød er en god kilde til vitamin A, som er vigtigt for sund syn. Det hjælper dine øjne med at tilpasse sig ændringer i lys og holder dine øjne fugtige. Sund hud. Svinekød er en god kilde til niatin, som er vigtigt for sund hud. Det hjælper din hud med at forblive sund ved at fremme cellevækst og differentiering.